brune taxa har en lyshård chauffør. Tror du, du kunne finde hendes navn og adresse? Det er et set billede, der blev bragt her. Og det får vi så her nu. Det er fint. Tak skal du have. Efterlyst er slut for denne uge, og tak til jer, der har ringet ind. Og hvis du sidder med oplysninger, der kan være vigtige for politiet, så har du mulighed for at ringe ind lidt endnu. Du kan selvfølgelig også ringe til det lokale politi ude i landet, og telefonnummerne finder du på Tekst TV side 345. Via internettet kan du besøge vores hjemmeside på adressen www.efterlyst.dk, hvor du kan læse mere om de aktuelle sager. Herfra kan du sende en e-mail til os, og du kan også læse om de opklarede sager. Desuden lægger vi jævnligt oplysninger om politiets nye spor ind på siden. Så vil jeg sige tak for nu, og der er vi. Tak for nu. Vi er tilbage med nye kriminalsager, hvor politiet har brug for din hjælp. Og det sker på næste torsdag kl. 20. Ministeren har kludret i det og kommer op imod et sogneråd, der består af udelukkende kvinder. Det er om lidt i den danske komedie Motorvej på sengekanten. Hvad har disse unge kvinder til fælles? De arbejder for Mystic Pizza. Og de er alle forelskede. Eller er de? I love you, and all you love is my dick. Ingen kærlighed er problemfri. Son of a bitch! My car! Beautiful! I love you guys. Julia Roberts i Kærester, fredag kl. 20 på TV3. De der Scandlines, det er da for pip. Ja, de gør nok ikke for kloge da. De nye færger sejler jo så stærkt, at man skal gå til fitness ved ham tyskeren der for at kunne følge med. Ja, ham Helmut, han er godt nok ingen spøgefugl da. Ved du hvad? I stille i skvejehovedet! Nu I skal lette disciplin og flyve hurtigt, hva? Sådan en par vinerbrødsmåger. Jeg skal eksercere jer, så I ønsker jer tilbage i ægget, gramsfugle, skarpsundulater, lette vingeslag på stedet. Kom op! Scanlines Rødby Puttgarden. Den hurtige og behagelige vej til Tyskland. Afgang hver halve time fra morgen til aften, året rundt. Til glæde for de fleste. Jeg er træt af det her. Jeg sygemelder mig i morgen, gør jeg. Ja, du kan jo sige, du har fået et brok. Ulf Pilgaard, Axel Strøby og Birte Tobe er blandt de medvirkende her i 70'er-komedien Motorvej på sengekanten.